Rechtbund Alois gekochen kleine, habe ich mit gedacht, so kein Essen. All die Geschmack essen, ist der Welt, wo ich alle die Ehre geholfen schaue. Davor, Rechtbund Alois gekochen kleine, habe ich mit gedacht, so kein Essen. All die Geschmack essen, ist der Welt, wo Die Mama hat gelegt alle ihre Eier gleich in Schafkacke rein. Davor, wenn ich bin Arroz gekrochen für mein Ei, habe ich mit gedacht suchen kein Essen. All die Geschmack essen ist gewähnt. Elektriske løbehjul, som er tilladt i en forsøgsordning i Aarhus. Sich nur getracht von Essen und han neue zu haben mit meine tausende Brüder und Schwester. Wir haben nur gegessen und gegessen. Weil, was mehr wir haben gegessen, als Kicher seien wir gewachsen. Und als Kicher wollten wir gewollt. Eine Sticke. Det bästa kanske inte hänt än. La pared, tú lo sí le tuve que comprar un trago porque la tenías con sed. Desde acá, qué rico se ve. No sé de qué, pero rompe el bajo otra vez. Mira. Var intensifierat bombningarna i Idlib, så beskrivs som det sista starka fästet för flera jihadist- och rebellgrupper. Enligt en överenskommelse som i september slöts mellan Ryssland och Turkiet. Temperaturen spelar en betydande roll. Det är så förstås naturligt att det är så.
efterfølgende fulgt op af flere politiske initiativer, som for eksempel kontanthjælpsloftet, der har skabt en massiv stigning i antallet af fattige familier de senere år, end han rådgiver. Ja, vi skal have en vejrudsigt. Skønne vejr kommer der med bedre, som kan være med tørken. Og så er der temperatur, der svinger mellem 13 og 18 grader, og lidt så frisk vind fra sydvest og vest. Og det er vi snakker klokken 14. Jeg hedder Preben Lund. God eftermiddag. Ja, jeg kan faktisk ikke forestille mig et tidspunkt, hvor jeg ikke har haft lyst til musik. Du er på P4. Mellan Ryssland och Turkiet var Idlib bara fredad från angrepp. Efter att Iran i veckan meddelade att landet kommer att överskrida den gräns för angrepp. Regeringen med uppbackning från Moskva intensifierat bombningarna i Idlib, som beskrivs som det sista starka fästet för flera jihadist- och rebellgrupper. Enligt en överenskommelse som i september slöts mellan Ryssland och Turkiet ska Idlib vara fredad från angrepp. Efter att Iran i veckan meddelade att landet kommer att överskrida den gräns för anrikning av uran som landet kan ha kärnat utanför 2015, från 2015 för bild. The Chainsmokers og 5 Seconds of Summer starter ABC 62 med Kylie. Tak til Emil og Middagsradioen fra Tjo Sommerland. Han er klar igen i morgen fra klokken den bliver 10. Og de næste 4 timer, eller ja, nu under 4 timer tilbage, så har jeg præsenteret dig for toppen af ABC 62. De mest spillede sange, som jo er sådan lidt en speciel dag i dag, for der er kun en uge. Lige nu, der er der rent faktisk musik på Grenestrand om en uge. Opvarmning til ABC Beach Party med masser af Beach Party musik på Grenhus. Bobler og et enkelt spotlight. Beach Party musik, ja, plads 49 bliver indtaget af Faustix, som gør comeback med Crying. Det er noget, man har lyst til at nynne med på. Vi danser også ind i arbejde, faktisk. Super godt. Det her er Radio Nord. Radio Nord. Det
ekstra parkeringsplads på Nordfalster her lige om lidt. Og så skal vi ellers høre og snakke fra til. Hvis man ikke har et mål for, hvornår børn er fattige, så er det meget svært at se, om man har fremskridt til at bekæmpe fattigdom. Så fattigdomsgrænsen er faktisk et indvæld med højsen af landet dog lidt eller nogen sol. Og så er der temperaturer, der svinger mellem 13 og 18 grader og let skru eftermiddag. Ja, jeg kan faktisk ikke forestille mig et tidspunkt, hvor jeg ikke har haft lyst til musik. Du er på P4. En star. Berätta för mig. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Eller va? Så där, det är sådär vi gillar att bryta isen. Hur är den här lönen? Det är väldigt, väldigt bra. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Eller va? Så det er sådan, vi lader bryde isen. Det er svært at være journalist på Roskilde Festival. Jeg kan godt forstå, at de går rundt i grupper på den der måde. Der sker jo ikke rigtig så meget. Der er sjovt i hvert fald. Udover ølbong og musik, ikke? Jo, og det vil også, altså sådan... Det er vel heller ikke nogen, der bor i camps, kan jeg forestille mig. Mange af dem, der bor inde i... eller dem, der kommer ind i mediebyen. Nej, de bor sgu nok i villa i Roskilde byen, gør de ikke? Ja. Ja. Nå, men i hvert fald velkommen. Lad os prøve at se, om vi ikke kan få mimet noget om Roskilde Festival. Jeg ved, at mange af jer, ligesom jeg, har siddet og prøvet at finde noget, der ikke handlede om knaldekongen August. Men ja. Jeg synes lige, vi skal blive ved ham, fordi som jeg også lige snakkede med Rasmus om, der er blevet lavet en historie på BT om knaldekongen August. Scorekongen. 4 knald på 3 dage er August Festivalens største scorekong. Lad os lige prøve at se den her video, eller høre den her video, som BT har lagt op. Målet er bare at tilfredsstille Roskildes dejlige damer, og sådan skal det være jo. De er så gode venner. Ja, de er så gode venner. Ham kan vi jo også godt lide, Jørgen Ramsgaard. Meget. Rigtig meget. Jørgen. Ja. Mm. Og der sidder de altså, er det ikke sådan noget hørtøj, de sidder i? Det kunne godt være lidt sådan, man så ud, når man havde lavet en vokspop, ikke? Og så havde fri, og så kunne drikke rosé bare. Jo, Jørgen har. Ja, Jørgen. Og meget mere. Vi ses lørdag. Barmix, Viborgs hyggelige bar. Vi har altid fri entré og byens bedste cocktails. Ja, ja. Og vi har gratis selskabslokale til enhver anledning. Vi ses på Barmix ved Trappetorvet. Med Dyrs.dk og Smart. Viborgs hyggelige bar. Vi er på alle de svære spørgsmål. Anything i B&O har alt det dametøj lige fra inderst til yderst. Stort udvalg i lingerie, men også nattøj, badetøj, festtøj og smart hverdagstøj i størrelse 38-56. Følg os på Facebook og få gode tilbud fra Anything, Banegårdspladsen i B&O. Og du ser dagens bedste deal på deal.dk. Radio Viborg. Lyden er sommer. Radio Viborg. Kello 8:07:24:00. Ja tuon puhelinvastaajan on soittanut Rauni ja painottaa tätä isoäiti hommaa tässä, kun puhutaan mummon mökistä. Eli kun on juuri siihen i Rauniens ville i Valby, hän on flere dage, så kommer hun i haven og lad os begynde i efteråret 2014. Ja, vi skal møde hende, der fik nok af alle løgnene, ikke? Den radikale udlændingeordfører Marlene Borst Hansen er i Deadline på DR2. Grunden til, at vi har lavet det. Lad os begynde i efteråret 2014. Ja, vi skal møde hende, der fik nok af alle løgnene, ikke? Den radikale udlændingeordfører Marlene Borst Hansen er i Deadline på DR2. Grunden til, at vi har lavet den her ændring, har været, at vi har ville give kommunerne noget luft. Vi har ville sige, at med den her ændring, der giver vi lige
der giver vi lige det rum til, at kommunerne også kan håndtere den situation, som har udviklet sig. Og det er det, det handler om for jer. Så lad os holde fast i det. Ja, så lad os holde fast i det, siger Krasnik i studiet, og så holder han fast. Og Malene Borst Hansen er en lille smule presset, fordi kort fortalt, de radikale, som hun er medlem af, har besluttet, at de alligevel gerne vil støtte en stramning af asylregler, som deres regeringspartner i Socialdemokratiet. Hvem vinder dagens etape? Send det til 12-12, så vi kan få lov til at sende en straf afsted til Tobias. Men det har vi faktisk på en måde. Vi skal til en kendt og elsket leg, som vi, som vi skabte sidste år, dengang Henrik Faldesen var vores kommentator med i Frankrig. Og der havde vi jo det privilegie, at Falde er et kælenavn, der rimer på alle. Så vi kan lave en leg, der hedder Alle mod Falde. Der er ikke vanvittigt meget, der rimer på Tobias Hansen. Vi havde en utrolig lang og utrolig dårlig liste. En brainstorm, som man kalder det herude. Det var sådan noget too good to be as Tobias. Topper, flopper, topper. Det var rigtig dårligt, og derfor endte vi på det, hvad skal vi sige, mindre dårlige bud. Jeg kan ikke se min spegelbild i vattnet. Jeg kan ikke sige sorgløse ord. Om imorgon inte kändes så oändlig, då är ensamhet ett ord som inte finns igår. Bara om en älskade väntar med Nationalteatern. Den 22 december på en strand på Maldiverna blev en dag jag alltid kommer minnas. Efter 10 år tillsammans så gick Linus äntligen ner på knä. Jag fylldes med glädje och jag grät av lycka. Ond magen över att behöva berätta för klubben, din arbetsgivare, att du kommer vara borta i cirka 9 månader från spel. Efter lite praktiska frågor så sa de ändå att de var glada för min skull, men såklart ledsna för laget och att det skulle bli tungt utan mig. Det är riktigt svårt. Svårt det där med att kunna förstå att han inte var där mer, och svårt att kunna förstå att mitt liv skulle till att formas om. Svårt vid att kunna förstå att Alexander, som faktiskt har brug för Henrik, en far, som nu skulle till att nöjas med mig. Hvordan var det att finna ut av det igenom flera medlemmar från IRA personligt? Selv hans datter har et irsk navn. Han ved også meget om alle mulige andre vilde ting, men det er hans rolle, det er kommet. Den dag fik jeg det. Joka kerran sun naurusta kaikkiin.
Convertito. Eller lyssna i vår app Sveriges Radio Play och på sommars hemsida sverigesradio.se. Så här presenterar sig söndagens sommar. Det här är Jonas Gardell. Det blir sommar om inte jag är med i Sommar i P1 på något jävla sätt. Varje morgon... sänder massor av live musik från sommarens festivaler. Du hör oss på Brännbollsyra, Lollapalooza, Roskilde. Gäng i powder var det här och tag med ud og lav mad på bål sammen med ungerne. Prøv en byvandring eller en tur i de smukke Molsbjerge. Aros Adventure har turene, hvor du får fællesskab med andre. Ture på arosadventure.dk. Vi glæder os til at se dig.